Svømmepigen Jeanette Ottesen er vant til det enorme pres ved andre store sportsarrangementer. Men i den indledende runde var hun alligevel hævet af nervøsitet. Jeg var bare ved at skide bukserne, tror jeg. Jeanettes makker er Thomas Skov, og han ligger allerede fra start ud med at give hende nogle livsvigtige fif inden dagens eskapader. Det vigtigste løb i motorsport, det er det næste. Det vigtigste sving, det er det næste. Og det er ikke over, før den fede kælling synger. Og hun synger ikke endnu. Kan du høre hende? Jeg kan ikke høre hende. Tag, kan du ikke lukke døren? Tak! Og så kører Jason Watt for et forspring på 10 sekunder. Og Jeanette holder klar og skal ud og jagte landstræneren. Sådan! Det er så godt. Og skift. Voldsom julespænd, og hun starter aggressivt. Hun vil derudad, og hun er altså kurs mod Rød Holds landstræner Watt. Nej, nej, nej. Gas. Brems lidt. Og så drej. Jeanette, der slider den. Prøv at se, om du kan komme videre. Sådan. Nu er det bare videre. Jeanette er altså ude i første sving. Mister en masse tid. Jeg tror, det er noget jul af den art. Jeg synes, Watt har lidt problemer med at komme igennem den anden sving deroppe. Taber noget tid. Fuck, hvor er der glat! Igen er hun langt ude. 4 omgange har han holdt nu, Watt. Over 3 minutter. Og så. Ja! Sådan gør man det. Pissegodt. Er du sindssyg, hvor var det vildt, det der, mand? Okay. Jeg er mega stolt. Hun er ikke rigtig klar over, jo. Hvis ikke hun havde ramt mig, så var hun jo endt i nabobyen herude, jo. Jeg vil godt sige, det du opnåede her, det er noget af det største, man kan i motorsport. Det er min respekt, du opnåede. Sådan er det. Props, man.